Så går jeg her, alene i skoven. Jeg har tænkt på det i lang tid, men først nu har jeg mødt enden af lidelsen. Jeg kan ikke holde ud længere. Det må stoppe nu. Jeg finder skoven utrolig smuk. Det er kun her, du gør det. Smuk og idyllisk. Det passer til denne grusomhed, som får lov at tage mig. Ingen får lov til at se mig sådan her. Jeg siger farvel til mørket indenfor. Det, som presser mig mit sind, bryst og mave. Ha ha ha!